Det er skateboard, de så, som vi malede i går. Det har tørret natten over. Lige her under trappen. Og det ser super flot ud, men vi skal lige give under bænken. Men vi skal lige give det sidste lag, sådan så det ikke ryger af. Der er noget af det grønne, der allerede er røget lidt af. Nej. Det røde, Jonas. Noget af det røde er røget af, så man kan se det grønne. Men i hvert fald, så laver vi det rødt nu. Og måske guld. Måske guld nedunder. Hvad synes du om mit nye tøj? Ja, det er en gammel trøje, men jeg har ikke haft den på før. Vi kan ikke både lave det guld og rødt nu. Så har vi gjort det. Det tog ikke så lang tid. Men jeg tror, det er faktisk bare, at vi har rødt det hele. Og så kommer der et nyt ind her, snart en af dagene. Så der får I se, hvad det er, og så skal jeg nok lave nogle videoer omkring det. Hej! Hej alle sammen. I dag der skal der komme en park. Og der står for, at det har været der for 14 minutter siden, men der har ikke været nogen at banke på. Så jeg skal ud og finde det udenfor. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke har ringet på eller noget som helst. Så jeg skal lige have mine sko på. Det var sgu ikke længe, man skulle lide. Det var sgu lige der. Skate Euro Shop. Kan I vide, hvad det er? Kan I vide, hvad det er? Nu skal jeg sgu lave en unboxing. Her har vi pakken. Skate Euro Shop står. Det er fra Kite Danmark. Og jeg ved faktisk ikke, hvad der er i. Helt præcis, fordi at jeg har bestilt noget i en farve, og så da jeg kiggede på ordren, da den var accepteret på min mail, der var den anden farve, så jeg ved ikke, hvilken farve det er. Den skal bare... Klip resten, bro. Den skal bare tagges. Er den rigtig farve? Ja. Yeah. Yes. Det er den mest filmsede. Kan I se det? Åh, det er stort. Det er ligesom det andet. Nej. Jo, det er. Nej. Jo, det er. Nej. Nå, det er et agtigt pennyboard, slags pennyboard. Men det er bare et mærke, der hedder Naked, som jeg har købt fra den danske hjemmeside, Kite Danmark. Og grunden til, at jeg har valgt lyserød, det er fordi, det var det billigste. Man er en rigtig mand, hvis man kan køre og have lyserøde ting. Og jeg synes egentlig, det er ret fedt. Så, men i starten der købte jeg det kun fordi, at jeg, det var det billigste. Det var sat ned fra 899 til 249. Sådan. Her har vi det. Hjulene føles super gode. De her, de skal bare lige løsnes lidt. Og så skal det her opløsnes, så det kan dreje lidt nemmere. Men her er det. Det er super fedt, og jeg er glad for det.
der ser man ud, når man har lavet pandekager. Det er det eneste, der skete. Også det her dækkende. Men det var meget sjovt. Ja. Ser det dumt ud? Nej. Eller ja, det er så dumt ud, det er det, du har på hovedet. Nej! Kameramand! Hey! So! So, mate! So! Åh, min tog. Åh, min tog.